Hvad kan jeg gøre Har for du, dig? har du tid et øjeblik? Hvad er der galt med dig engang? Nej, der er ikke noget galt med mig. Men det er fordi, jeg går rundt og indsamler informationer til dyrenes velfærd. Og så vil jeg høre, om jeg kunne stille dig et par spørgsmål. Ja, du kan prøve. Må jeg godt det? Prøve. Ja, det er jeg glad for. Det er fordi, vi arbejder med dyrenes velfærd oppe i Mount Gilead. At de skal have nogle Okay. bedre vilkår at leve under, fordi der bliver fældet for mange træer. Ja. Så jeg har gjort det til min mission at finde ud af, hvordan de får det bedre i deres liv og sådan noget, ikke? Ja. Og så har jeg nogle spørgsmål her. Spørgsmål nummer 1. Er du mest til kat eller hund? Ingen af delen, det kræver... Ingen af delene, okay. Det kræver pleje, det har jeg ikke tid til. Nå, okay. Har du nogensinde skudt en fugl? Nej. Nej, okay. Hvis du skulle vælge 3 ting, du ville have med på en øde ø, hvilke ting skulle det så være? Den er svær. Okay. Altså, fordi man kunne jo tage Rasmus Seebachs til, hvad er det, sang, ikke? Ja, den kender jeg ikke, tror jeg. Øhm, Er det den der med ham der synger om jalousi? ja, det gør han også, ja. Okay, ja. Men så er det bare sådan noget med, at den ene stenagtig, og så en selv, og så kunne de 2 andre ting være lige meget. Men faktisk, så tror jeg vil have et vandfiltringsapparat med derud. Vandfiltringsapparat. Ja, for så kan jeg få rent drikkevand altid. Ja, det giver god mening. Og 2 ting mere? Så tror jeg vil have et sådan et starter-kit-ting med, eller sådan et kit til at lave mad med. Sådan en riskoger og sådan noget. Ikke en risiko, men sådan en lille spider-ting. Ja. Ja, sådan en nødblus. Ja. Ah. Og så selvfølgelig en farlig masse tændstikker, tror jeg. Tændstikker? Ja, med sådan en svovlting. Okay, ja. Ikke tændstål, men tændstikker. Det kunne også godt være tændstål, faktisk, for det er meget mere... Okay. Det har du ret i, det er meget mere, effektivt. Det kan du bruge i hvert fald længere tid, tænker jeg. Ja. Okay, interessant. Og næste spørgsmål hedder, hvis du skulle på date, skulle det så være spaghetti bolognese, eller skulle det være pizza? Altså for dyrenes sikkerhed, ikke? Ja, for dyrenes sikkerhed. Ja. Jeg tror spaghettien. Spaghettien, okay. Carbonara, faktisk. Okay. Og sidste spørgsmål er, hvad er dit navn og din telefonnummer? Mit navn det er Sapphire Ruby Bell. Sapphire Ruby Bell, ja. Ja. Jeg har den her Sapphire Ruby Bell. Ja. Sapphire, vil du tage det op? Og hvad er din telefonnummer? Ja, det må du meget gerne. Det udleverer jeg faktisk ikke. 53 95 overgår til Nej. Og tager sidste opkald. Men den er modtaget, Sapphire. Hvad hedder du egentlig? Jeg hedder Ivan. Hej, Ivan. Ja, god aften, Sapphire. Nå, men jeg fik alle de spørgsmål, jeg brug for at svare på dem. Så jeg kan hjælpe dyrene op i Mount Gilead. Ja. Kan du have en rigtig god aften, så? Ja, i lige måde, det også? Jo tak. Og hjælp nu god dyrene arbejde. med. Jamen, det gør jeg. God arbejdslyst. Ja, arbejdslyst.